Persondata er enhver information, der kan føres tilbage til et fysisk individ. Det kan være navn, adresse eller telefonnummer, men det kan også være mere følsomme karakterer som race, helbred eller religion. Ude i grupperne og regionerne er I dataansvarlige. Det vil sige, at det er jer, der har ansvaret for, at I overholder forordningens krav her den 25. maj. Men I skal også sikre jer, at dem, I samarbejder med, overholder kravene, og det kan I blandt andet gøre gennem en databehandleraftale. I korpset er vi i fuld gang med at udarbejde et udkast til sådan en. Allerede nu kan I begynde at overveje, hvad det er for noget data, I sidder med ude i grupperne. Hvem har I data på? Hvem deler I den data med? Hvorfor har I den? Hvad for nogle systemer arbejder I? Det kan være Dropbox, Outlook eller Google Drive. Hvor lang tid beholder I den her data? Du kan løbende holde dig orienteret ind på pspider.dk og vil op mod den 25. maj få flere informationer på gennem korpsposten. Vi sidder i korpset lige nu og arbejder på højtryk på at udarbejde nogle retningslinjer til jer for at gøre det så overskueligt som muligt for jer at overholde forordningskrav.